tager bare en ny en. Ginter. Hvad fanden er det her for noget lort? Kom nu, EA. Giv mig noget ordentligt. Xavi Pereiro. Men igen, det er lort. Hold kæft, EA, mand. Det er fandme ringe. Kom nu. Eden Hazard. Kom så. Chelsea. Lige på mesterskabet. Kom så, min ven. Pelle. Barry. Nej. Kom nu. Müller. Men han er ikke en skid værd. Det er trist. Han går over for 2 på eller sådan noget. Ja, mens vi lige sidder her og venter, eller sidder her og åbner nogle pakker, så vil jeg bare lige sige på forhånd, at jeg ikke lægger nogen form for musik over. Jeg har valgt at være en amatør-youtuber. Og ja, vil se om det kan lykkes at bare få nogle enkelte likes på det. Så jeg vil ikke lægge musikken over, der vil ikke blive redigeret i mine videoer. Det hele er bare optaget i én omgang. Og mens jeg sidder her og åbner pakker samtidig, så vil jeg også lige sige, at jeg åbner til jeg har 400k tilbage. Og jeg har 796 siger jeg. Perisic. Så er ingen over en skid. Lige prøv at kigge. Nej. Jeg vil lige have et glas vand. Lort. Johnson. Altså EA. Jeg vil gerne have nogle gode spillere. Nogle man ligesom kan sælge for noget. Skip. Nakatomo. Ja, mens vi også sidder her, så kan jeg jo... Jeg har kun fået 2 informs i al den tid, jeg har spillet FIFA. Jeg har spillet FIFA siden FIFA 13 udkom. Og jeg har fået 2 informs. Og 0 Team of the Year, Team of the Season og alt det, der har man slet ikke fået nogen af. Og de informs, jeg har fået, det er Rooney i 88 angriber. Og så har jeg fået i FIFA 14, der fik jeg Juan Fran fra Atletico Madrid i en form. Patricio, hvor er han for noget? Ikke for en skid. Jeg skal godt nok lige ringe i det her. Ronders.
Men altså, det vil jeg bare, ja, jeg vil sådan set bare lave en her bibepack-åbning, og se hvad det bliver til, altså se om den ligesom kan køre og sådan nogle ting. Og så tror jeg egentlig bare, ja, at jeg vil sådan sige lidt om, nej, I er ikke kommet i. Og så tror jeg egentlig bare, at jeg vil sige lidt om, ja, om hvad der sker i pakkerne og sådan noget, hvem jeg får og sådan noget. Ja, jeg ved sgu ikke lige sådan meget, jeg skal snakke om. Der vil også komme flere videoer ind senere i løbet af min tid, men hvis det bliver nogen tid eller noget, det er op til jer. Men der vil også komme flere videoer, hvis det bliver til noget. Så jeg håber da, at I vil støtte lidt om det her, fordi jeg kunne godt tænke mig at prøve. Så skal vi lige se det selv. Danilo. Vargas og Insigne. 770 på tilbage. Stadig god chance. Kigger væk igen. Klar hjælp. Nej. Marquez og Davis. Skip. Maxwell og Harnik og Mitchell. Hvad er det her for noget EA? Jeg synes det er et lortekort til får. Messi. Du scorede 2 mål i går. Kom så. Maxi. Javi Garcia. Og Harnik igen. Higuain. Jeg er også på, at der er Higuain. Der vil du godt give mig noget godt. Kom så. Nej, hvad er det her for noget lort? 2 sjældne sølvspil, jeg ved ikke hvad de går for. 1000, Andrews 1000, hvad går han for? Ikke en skid. Jeg har godt ikke lige hørt om før. Men spiller jeg Werder Bremen. Eller ikke en skid. Men jeg tror sgu nok lige, der blev jeg snydt. Det var sgu nok lige snydt. Jeg troede jeg ville få noget godt. Nå. Alaba. Jeg har også været på ting, det ved jeg sgu ikke. Hvad er det her? Ben Yedder og Janusaj. Jeg kan ikke engang den anden. Men nu er vi nede på 739.000. Og vi går ned til 400. Cool. Pelle igen. Og Taida. Taida, jeg ved ikke lige hvem det er. Og Birsa. Og nu har vi så sendt trænerkontrakt med. Fuck, den sælger jeg ikke til nu. Skip. Nøjer, fuck, jeg fik nøjer. Jeg har fået nøjer, fuck. Nej. Holy scheisse. For mit liv. Nej. Nøjer. Fuck, hvor er jeg heldig, EA.
Hvad går han for? Nå ja, fuck, jeg er heldig, mand. Jeg har aldrig fået den før, mand. Nej, det er vildt. Nå ja. Nej, mand, det er vanvittigt at få nøje. Nå, vi transferer op. Jeg har ikke tænkt mig at lave et tysk hold. Jeg går over efter spansk. Men hvis jeg får Messi, så og Ronaldo og Bale og sådan nogle Neymar i en form, så sælger jeg dem og køber dem i deres almindelige kort. Hvis der er profit i det, vel at mærke. Hvis der ikke er profit i det, så er der jo ingen grund til at gøre det. Så tager man jo bare dem i deres inform eller Team of the Season eller EA eller hvad fuck det hedder. Team Hot. Jonathan Kevin Campbell. Og nu gør det kraftet med igen. Jeg får ikke for en skid med alt det her. Kom så i den. Der er noget man alligevel set. Fernando. Fuck noget lort. Skulle være Arturo eller sådan noget. Sergio Aguero. Det var fedt. Kom så Antoine Griezmann. Nå. Her ned igen. Jeg kigger ikke. Og vi får lort. Jeg blev så godt nok lidt skuffet der ved noget der. Jeg troede godt nok, han gik for mere end omkring 150 skub, men ja, sådan det er jo det der FIFA pricelist der, altså jeg synes det er noget lort. Jeg ved ikke hvad I synes, men jeg synes at det er værd